I nogle konservesdåser er der et stof, der hedder bisfenol A. Det er hormonforstyrrende og er på indersiden af dåsen. Derfor har du ikke en chance for at vide, om det er i de dåser, som du køber. Desværre. For forskning viser, at stoffet i nogle tilfælde kan overføres til maden. Den enkelte dåse er dog ikke farlig, og stoffet er stadig lovligt i Danmark. Men vi er ejet af jer, forbrugerne, og vi synes, det giver god mening at undgå stoffet. Derfor er vi allerede i gang. Nu har vi sørget for, at der hverken er bisfenol A eller andre bisfenoler i konservesdåser fra Faktas 365 Økologi, Englermark og Irma Økologi. Og det er kun begyndelsen. Vi arbejder på at få stoffet helt ud af alle vores egne varer. Vi vil nemlig hellere være for forsigtige end bagkloge. Du kan også undgå bisfenoler helt ved at vælge mad på karton eller friske råvarer.